What up, boys, og velkommen til den her World of Warcraft update video. World of Warcraft, som jo er det mest old school game, man efterhånden kan spille, udkom for hvad? Der er 15 års anniversary, så det udkom vel for 15 år siden. Altså det her game, det er ældre end mange af mine viewers er. Så det er forståeligt, hvis der er mange, der falder af, ikke lige kommer med på vognen. Helt forståeligt. 125 herbalism er jeg på nu. Det vil sige, nu kan jeg endelig træne til at få det næste step, som er 225 herbalism, og det har jeg virkelig lidt længe efter, fordi prøv lige at se det område her, jeg render rundt. Prøv at se de her plebs, prøv at se de her noobs. Mongrels, som de hedder herovre, level 21, 22, 22. Altså de low levels, de plebs. Jeg får ingen XP af dem, men jeg bliver alligevel nødt til at løbe rundt her i Wetlands med min WoW Classic Priest, fordi at mit herbalism, det har kommet simpelthen så meget bagud med, at jeg bliver nødt til lige at få det lidt op, fordi det, jeg hader, at jeg ikke kan tage herbsene der, hvor jeg quester pt. Så lige snart jeg får banket det her lidt op, så skal jeg til Feralas, tror jeg, og så skal jeg quest lidt videre der. Jeg er 37, level 37 lige pt, hvilket er langsomt, I know, men jeg spiller også rigtig mange andre spil, så tilgiv mig. Jeg er Shadow lige pt, her er mit spec, og jeg glæder mig selvfølgelig rigtig meget til at komme herned. Som I lige kan ane for mit webcam, det er Shadow form, som jeg får om 3 levels, hvor jeg også får mit mount, og her der var der lige en King's Blood, hvilket er super duper lederligt, fordi nu får jeg 126 herbalism. Jeg er godt nok bagud med det her herbalism, det er sådan helt vanvittigt. Der er en Mage Royale derovre, men den er grøn, så den dinger jeg nok ikke på, den får jeg nok ikke nogen level på. Men det her, jeg lige hygger lidt rundt med min priest, min shadow priest, som der ikke er så meget shadow over endnu. Men når jeg får shadow formen, så kommer det til at stikke af på den mest alvorlige måde, fordi så bliver det, så bliver det the nuts, så kommer det til at blive rigtig godt. Så ja, det er det, jeg spiller på Classic lige pt. Jeg har også en alt, som vi lige hurtigt kan se. Loading screen. Her har vi min alt. Altså, der er ikke så meget alt over hende, det er der ikke. Hun er nemlig kun level 12. Altså, jeg er jo knap nok startet på hende, men tjek lige de her tasker. Hun har nogle gode tasker, nogle gode vafler, som Albert Daddy Dylander, her vil sige. Hun er min frække lille stortaskede Ginger. Tank, Pala. Ja, du hørte rigtigt. Jeg tænkte mig at tank med hende. Og når man tanker med Pala, så skal man gå op i Holy som det første. Fordi man skal op og have Consecration. Fordi det er vanvittigt at tank med. Så det er lidt ruten, jeg tager med hende. Hun skal være min lille tanker. Tankertøs. Hvad søren, har jeg lige fået sendt nogle lækre ting? Hold da op. Ja, der er måske nogle af jer, der kender blandt andet Lasse-drengen fra min stream. Han sender tit ting. Også blandt andet herbs og sådan nogle ting. Backer mig lidt op. På min main priest der har jeg 81 guld, så jeg er faktisk ved at være deroppe, hvor jeg kan få mounted. Det er 90 gay for mounted, når man er exalt, eller når man er honored med Darnassus som Night Elf. Så jeg har mere eller allerede råd til mounted, hvilket er pretty dope, men jeg er også blevet hjulpet lidt af Lasse, og jeg er blevet hjulpet lidt af streamen også, og forskellige viewers, så det er døde lækkert. Men det her, det er altså min alt, min lille fat ass twigger ginger dwarf pala queen. Kælling med store tasker. Hun står egentlig mest bare her og nyder sit rest XP, fordi det er ikke meget, jeg får spillet på hende. Det er det sgu ikke. Lige nu, der spiller jeg faktisk mest Classic, og det foregår på ham her, Bad Boy. Prøv at se, det er Transmog. Damn, Daddy Johnny. Hvordan kan du være så hård mod os med det der Transmog? Looks dead sexy. I know. Især på min 1440p skærm, der ser det altså dead sexy ud. Det ser very sexy ud. I know. Og grunden til, at jeg egentlig spiller mest retail lige for tiden, det er fordi, at jeg grinder rep. Der er jo 15 års anniversary med World of Warcraft, hvilket gør, at experience og reputation er increased med 15. Og lige pt. Får man også 50% mere reputation game fra World Quest, så det er effektivt 65% mere bare for at lave almindelige World Quest. Men også når du turner de her emissaries ind, så får du også 1750 i stedet for 1500 rep. Hvilket er nice, fordi jeg mangler lidt rep. Jeg mangler stadigvæk at unlock Sandalati Trolls, men som I kan se her, det er snart, jeg er næsten revered, hvad man kaller det. Det samme er med Talanji's Expedition, som jeg står ved lige nu. Og der kan man blandt andet få det her sexy ass mount, som jeg helt sikkert også skal have. Regner med, at jeg får inden for en uges tid, forhåbentlig. Det skal helst ikke gå meget mere, jeg skal bare have grindet noget rep. Og så er der også den sidste, som egentlig er den vigtigste. Jeg er også revered med dem, men desværre ikke særlig højt op, og det er Voldunai, fordi at det kræver Exalted med dem, hvis man kunne tænke sig. Ja, også nogle mounts, mener jeg, de sælger. Det gør de fleste steder. Men for at man kan spille den her nye Allied Race Volpera, så skal man altså også være Exalted med dem. Så det er sådan, det står til. På retail, der grinder egentlig mest bare rep.
Men ham her, det er jo den. Min tank warrior, det er ret nice, han kan pulle sådan 15 mobs uden overhovedet at tænke over det. Han kan, det er for sindssygt, så mange han kan pulle. Han dør aldrig. Det er meget grineren at spille på sådan en, når man farmer. Han har ikke helt DPS'en, som andre klasses har, hvis man skulle farme rep eller noget lignende. Men det gør ikke så sindssygt meget, når han så kan pulle sådan 15 mobs på en gang, og så bare AOE dem ned. Så går det sådan okay hurtigt, stadigvæk. Og så fik jeg jo endelig unlocket High Mountain Torrens. Og jeg valgte at lave min Tower Druid til en High Mountain Tauren Druid. Og de er fede. De er bare røvfede. Prøv lige at se dem. Very cool. Og deres form, altså de er endnu mere blære. Prøv at se den her catform. Prøv at se den her bærform. Jesus. Hvis ikke det er sexy, så ved jeg snart ikke, hvad det er. Altså det er virkelig sexy. Det er dead ass sexy. Travel form, også pretty dope. Så det er min High Mountain Druid, som jeg jo fik farmet efter længe, længe tid. Meget, meget tid hedder det vel egentlig. Hey, der er selvfølgelig også Anniversary. Hey, dope, Anniversary, mange tak. Men jeg har ikke rigtig spillet på den siden faktisk. Den er kommet over til det her sted, hvad det hedder, Gnomeregon, eller nej, hvad fanden er det, hedder Mechagon, my bad. Og så har jeg faktisk ikke rørt den siden. Kan du vink farvel, rensdyr? Kan du vink farvel? Vink farvel, rensdyr? Eller bare lægge dig til at dø der. Det er fint, så lokker vi lige ud imens. Og når jeg ikke har spillet min Warrior på retail, excuse me. Den her fede glow han har. Hvordan har han den der glow omkring sig? Det ser røvsygt ud. Edict of the Sea hedder det. Det ser sindssygt ud. Anyways, når jeg ikke spiller min warrior, som jeg farmer rep med, så leveler jeg min mage. Den her mage. Me likey, very muchy. Den er altså, den er jeg glad for. Min fire mage, hvor alt bare spiller. Prøv lige se det her transmog. Altså det spiller 100. Du har lige den her fire disk, du har det gule, gule set her, du har staffen, der også bare passer perfekt til. Og det er en Magar Orc. Jeg har faktisk overvejet, om jeg skulle lade være med at display hjelmen, bare så man kan se, det er en Magar Orc. Det er også en af de her Allied Races, som jeg endelig har fået unlocket. Før det her, der var det faktisk en Blood Elf mage, men nu er det en Magar Orc med de her Racials Ancestral Call. Det var så meget dope. Så den leveler jeg lige pt, og det gør jeg bare udelukkende. Vi hjælper Island Expeditions. Altså de er the nuts Island Expeditions. Det er så sindssygt, så hurtigt det går. Det fatter man virkelig ikke. Det går virkelig hurtigt. Jeg tog to levels i går på lige over en time, tror jeg. Jeg går bare herhen, og så queuer jeg op til Island Expeditions. Så trykker jeg bare lige find crew. Og så tager det sådan en kvarter eller sådan noget at lave sådan en Island Expedition. Og jeg sværger, at jeg får sådan 30-40% XP af det eller sådan noget. Det er virkelig... Det er virkelig the nuts. Det kan virkelig godt svare sig. Det er røvnemt at level lige pt. Og han bliver 120 her en af de næste dage også. Forhåbentligt. Og derudover så har I se i listen. Så kommer min 113 Shaman. Så kommer min 112 Hunter. Som altså broke ass me. Han har købt Leather Agility Heirloom sammen her. Så det vil sige, at han ikke kan transmog dem. Jeg har røv mange transmogs til min Hunter. Min Hunter var jo min main helt tilbage i Vanilla. Jeg er jo en af dem, der rent faktisk spillede World of Warcraft, dengang det udkom. Så jeg har spillet Vanilla World of Warcraft. Så WoW Classic, der er lige nu, det genoplever jeg jo, for jeg har spillet det for 15 år siden. Og der var ham her. Min allerførste karakter, som jeg lavede. Det var helt sindssygt. Det var mega fedt. Desværre så kan jeg ikke transmog det her, fordi det er leather. Og det kan jeg ikke transmog til mail eller et eller andet. Der er et eller andet med, det kan jeg ikke få lov til i hvert fald. Min 112 Warlock, som jeg også lige har transmogget, det har set det bad ass. Jeg har faktisk også lige levelet en enkelt level på ham. Tog lige Dungeon on Island Expedition. Så er der min Demon Hunter, som var min main i sidste expansion. Jeg har ikke rørt om den her expansion. Og en Monk, jeg bare lige dinget i 110. En Pala, som jeg rated faktisk en del med. Healed med den. Og så er der Priesten, Shadow Priesten, som jeg ikke har rørt i lang tid. Og Rogan, som er de der Nightborn, også en Allied Race. Og det er som om, når endelig jeg unlocker de der Allied Races, og så ruller en karakter, som er dem, så rører jeg dem ikke. Det her, det var også en karakter. Jeg mener faktisk, det var en Undead Rogue, som jeg så rullede om til en Nightborn. Og så har jeg ikke rørt den siden. Og så er der min laveste karakter, som er en helt almindelig Tauren Death Knight. Det er altså ikke en rigtig Tauren, fordi de kommer altid til at se lidt weird ud, når de bliver Death Knights. Det er vel stadigvæk en Tauren Death Knight. Leder man med nogle big ass shoulders, han render rundt med ham her. Så det er min account lige pt. Altså Warrior'en op, som er min main. Og jeg forbereder mig så småt på 8,3, hvor jeg tror, jeg vil raid en lille smule igen. Nok bare stille og roligt raid finder. Og så ellers så ser vi jo frem mod... Så 8,3? Er det ikke 7,3? 8,3? Og ellers så ser vi jo frem til Shadowland, som kommer, hvor der kommer level squish. Sådan at alle 120'ere, de bliver level 50. Og så skal man level op til 60. Der kommer også et level squish. Det bliver
Det bliver jättebra, så det glæder jeg mig til. Og så bliver den også mere alt venlig, den expansion, men det rører egentlig ikke mig så meget, for jeg har så mange karakterer, der er rimelig high level alligevel. Så oh well, skyd mig, så har jeg bare brugt sygt meget tid på at level dem på den hårde måde. Og så når den nye expansion kommer, så bliver det bare meget nemmere at level alt. Oh well, jeg har da trods alt haft noget sjovt. Jeg tør ikke tænke på, hvor mange timer jeg smidt i det spil her. Slet ikke på min main hunter, som dog er lidt tid siden jeg har spillet. Anyways boys, det her det var min World of Warcraft update. Håber jeg nydte den. Blah! Prøv at dab på de hater, hvis jeg har lyst. Det kunne være meget sjovt. Vi ses i den næste video. Ha' det godt. Love you long time. Og lige smid en kommentar, of course. Spiller I stadigvæk World of Warcraft? Og er det retail, eller er det classic? Og hvad ser I mest frem til? Jeg vil sige, for mig er det 50-50. Jeg spiller både retail, og jeg spiller classic. Og så ser jeg faktisk virkelig meget frem til, til 8,3, for der tror jeg, er i gang med at rate lidt igen. Så ja, smid en kommentar, boys. Like videoen. Jeg ved, jeg har et par World of Warcraft hoveder derude, der følger med i tid og utid. Så vi ses i den næste video. Hej.